Masseblokken. Og velkommen til denne episode af Nation. I dag der er vi fandme, vi ramt Sjælland. Så ja, det kan være lidt andet, tror jeg. Vi skal til en eller anden privat begivenhedstræf, eller så her. Hvor vi inviterede, Michels bil var faktisk også inviteret, men vi kan ikke køre to biler, Michel kan ikke køre, så vi tog S14'eren. Det er også den fedeste bil, hvis du spørger mig, men der er en, der ikke er enig. Men ja, vi skal sgu bare til den træf her. Ja, jeg tror, det er noget lidt japanere mest træf, men jeg tror, der kommer nogle andre biler, hvis det er specielt nok. Det er sådan noget privat invitation, så der. Jeg har aldrig været der før. Men det er sgu meget fedt, vi lige er blevet inviteret til det. Så det er mega sejt. Så skal vi fandme bare og filme noget seje biler, og så se om der, altså, se om det kan noget. Det er da værd. Endelig, vi skal filme noget sejt Skyline og sådan noget. Jeg ved, der er Skyline. Og så selvfølgelig min Skyline også. Så det er sejt. Men vi har lige 35 minutters kørsel nu, så det gider vi ikke kede jer med, fordi så bliver det en meget lang lorteblok. Men jeg tænker bare, at vi opdaterer, når vi kommer frem, så følg med. Så lige blokken, nu vi skulle komme frem til det her blæsevejr her. Langt, vi er åbenbart ude på en eller anden ø. Var det en ø? Michel sagde, det var en ø, så det var det, vi kunne vurdere. Men der var bare racerbiler over det hele. Og meget blæser, det håber jeg ikke ødelægger blokken. Det satser vi på, det gør i hvert fald. Vi så BMW bus. Junkien der, han filmer os. Ham har ikke lige fucked til. Det skal han fandme lade være med. Så vi går bare rundt og finder biler. Ja. Ja. Prøv lige at se den racerbil her. Den er altså lidt sej. I dag der er det biler med Michelle. Hvad synes du om den? Så den er grim. Jeg synes den er fed. Roast Michelle. Hvem er det her? Det er sådan en Lucas han har. PS13. Den her, den er faktisk bare federe. Ja, den er fed. Den er virkelig fed den her. Åh, ja. Den sejt guldtip. Den kører også forkert vej. Ja, den sidder også i den forkerte side. Den kører ikke den forkerte vej. Jo, den kører også forkert. Fuck, den er fed, den her. Men jeg har ikke aldrig været mega fan af PS13'erne. Jeg kan ikke lide fronten og bagenden på dem. Nå. Men det er en fed bil. Det er den der. Så lige i 30'er. Der skal nok være nogle Bavre-drenge. Ja. Eller nogle Mercer-drenge. C63 AMG. Hvad så? Oj. Så lige der. Store guitar. 35. Det er lidt sejt. Det synes jeg er lidt sejt. Det kan jeg da et eller andet. Det er okay. Lige tror jeg. Se lige den der. Prøv lige at se en lak den har. Det skulle da sådan rimelig sejt. Vi filmer lige tæt på den. Masser af glimmer i den. Den er lidt sej, sådan en min E28. Ja, E28. Det kan jeg kende på, hvordan udstillingen sidder. Det er sådan lidt en nå, det er lidt OCD, fordi det sidder ikke hvor en udstilling normalt vil sidde, men det sidder heller ikke i midten. Det var lidt irriterende. Hvad med sådan en her? Sådan en AMG'er. Det er en lang bil, føler jeg. Det er en meget stor bil. Ja. Så er der bus junkies. Store japanese E30'er. Japanese. Ja. Det er sgu lidt sejt. Så hænger der bare brugte trusser der. Det er sgu lidt ulækkert. Står i 30'er. Så er der lige... Det der, det synes jeg er sejt. Sådan en gad jeg fandme gerne have. Men der er sgu... Den skulle sagt, man lavede white body. Er jeg zoomet ind her? Ja, ja. Jeg var zoomet ind. Ja, den sidder godt nok mærkeligt, den nummerplade. Så fed en biler. Så lige en lille MX-5. Every car hides a story. Så ved du det. Oj, Michelle. Prøv lige at se der. Den har jeg ikke engang set. Din drømmebil. Nej. Stor Skyline. Med stor... De er fucking fede, de hjul der. Det vil jeg gerne have. Det er sgu da lidt sejt, det her. Det er sgu godkendt. Og så er noget, vi kender. Fancy White. Det er ikke den, jeg har, den du... Jo, nej. Det er ikke den, du fyrste, jeg har. Det er V2 eller sådan noget, det der, tror jeg. Jeg er V1. Det var godt, jeg ikke kunne. Det er fede fælde, dem der. Dem har jeg aldrig set før. De skal du ret tage. Det er godt, jeg ikke tog en bil. Jeg vil bare blive outshined af en rød 36. Ja. Den er fed, den der. Den er sandt flot. Nå,
Ja, det er den. Det er den. Og GT 86. Og en Civic. Og endnu en GT 86. Der er sammen med. Der er også en Ferrari. Der er også Porsche. Den er også lidt sej. Fuck, den er lav. Det må være luft. Ja, det tror jeg. Elsker de der lygter der. Det er lidt hårdt. Og så en Chaser. Stortørret sæt. De vil jo sygt gerne have det her til min. Kunne det ikke være lidt sejt? Som julebold. Fældene er fede. Jeg vil ikke have fældene, jeg vil kun have dem der. Jeg synes fældene er fede. Det er sejt med lille at skrue rundt. Men lige dem her, dem kunne vi godt lige skrue og bytte rundt. Fuck, den er også fed den her. Når den er så slammed. Subaru. Eller et eller andet. Så den her. Ved du hvorfor den er sej? Den er fjulstrukket, der er rigtig, rigtig hurtigt. Det er jeg ret sikker på, det er den. Så den er meget hisi. Så er der sådan en... Ja, det er ikke noget, jeg har styr på, men det er ret fedt. Sådan noget Ford der. Et eller andet. Den er også hurtig. Rallybil. Den er grimme lygter. Du roaster dem bare. Så er der endnu en der. Det er små racerbiler. Og en S her. Nej, RS'er. Ikke endnu roadster, dem der kommenterer mig. Det er jeg ikke lige. Og så en gammel Manta. Hvem er det her? Skyline? Nå, sej. Den ene lygte, det er bare holdningen til... Jeg mener, det er en driftbil, det her. Det tror jeg faktisk. Jeg tror, den kun har en lygte. Fuck, den er fed bag, jo. Den er sgu da lidt sej. De der bag, de er virkelig fede, faktisk. Det skal vi bare have. Store... R34, den er godt nok bred. Ja. Det tror jeg, det ved jeg, det har jeg ikke set før på sådan en. Jeg er garanteret standard på en eller anden guitar. Hvad med R32? S14? Meget mere standard end min. Bare clean. Ja, den er virkelig pæn i lakken. Og så er der jo bare BKC og Bush Junkie. Der. Det er lige dig. Ja, 33 i Røg. Jeg synes, Fokkerfang er da meget sjovt. Er den fed? Jeg synes, den er sjovt. Jeg synes, det er sjovt foran, okay. Det er et fed bil, synes jeg. Jeg kan godt lide den. Michelle, hun er bare hater i dag. Den skal have en stor wing. Din Brian. Så er der lige sådan en Skoda. Og en R36. Det er der også sådan. Det er nok en meget dyr hjelm, tror jeg. Ellers er det er noget, der ser dyrt ud. Fuck, mand. Så er der bare noget Ferrari her. Stor hæs. Jeg overvejede at smide sådan et logo her på min S13'er. For der er mange, der tror, det er en Ferrari. Og så er der noget dyr Porsche. Den er garanteret sygt hurtig. Så noget kan jeg godt køre i. Ja, det vil du være god til. Og så en Lexus. Og så herovre. Der holder vi bare her og spiller smart. Med en meget, meget beskidt bil. Men prøv lige at se den vogn her. Det er altså fucking right. På Workmeisters. Og så lige selvfølgelig er der flask derinde i mafiavognen her. Fuck, det er sejt. Jeg håber virkelig ikke den blæst, der ødelægger min work. Så får vi problemer, vi gør. Fuck, den er fed. Øj, der kan man se. Ja, det skal vi ikke. Herom fra, der skal vi ikke kigge. Det går sagen med ikke, da. Så hænger Michelle bare lige der. Whoop. Kender. Det er også fedt, den der. Stor Chaser. Anden sej. Jeg tror ikke, at hun tør at sige sandheden. Prøv lige at se her vloggen, så er der sgu bare lige en A6 og 80'er. Det er lidt sejt. Virkelig, det er en virkelig populær bil, så den må du ikke svinde til. Kan du lide den? Nej. Og så er vi en stor fed Evo. Den er blevet rød siden sidst, jeg filmede den. Så det er lidt sejt. Den er bare blevet bad, man. Den mangler lige nogle tejer i hjul. Nu er carbon under læg. Har du det? Nej. Det er en vej fra Japan. Stor JDM-lampe. Den skal vi have stjålet. Den vil jeg have til min. De skal sgu seje sådan nogle Evo'er der. Se min fede bil. Jeg har aldrig forstået det her. Det kunne være super sundt for ens motor.
Det må ikke være sjovt at køre regnvejr. Det bliver bare fyldt med vand dernede. Det kan jeg også noget, jo. Og så en anden Mitsubishi eller andet. Det er sygt sej, den her, synes jeg. Den er virkelig fed, den her. Jeg troede, den var sort. Ja, den er blå. Og så den der. Den er også sej. Ældre Subaru. Okay. Og kæft, der er mange biler. Der er meget... Der er ikke sådan... Man laver hurtigt bare en hurtig vlog her, hvis man ikke går i detaljer, men... Der er sat med nogle fede, specielle biler, da. Altså... Stor Civic der. Nu kører den der PS'er. Det er sej sådan en her. Sæt mig også en fed bil. Den er sgu ret fed, den her, synes jeg. Den kan et eller andet. Det er faktisk en, det samme som en S13'eren, eller det er bare en... Jeg mener, det er fordi, det er en coupé, og min, det er en hatch, så hedder min en S13'eren, den der hedder PS13'eren. Hvis jeg har forstået rigtigt. Ja. Så står vi sgu bare hernede, og der er bare biler på stribe her. Ja, og det blæser lidt. Ja, det blæser også lidt, så det er ikke sådan mega sejt. Men det er sgu ret fedt. Der er nogle seje ting her. Seje biler. Skyline. Silvia Golfer. Hurtig Golfer. Ford. Halløjsager. Hvad skal vi? Skal jeg filme med den store ring der? Det er standard på sådan en model her, så har de sådan en vild spoil. Det er let. Jeg synes, det er sygt sejt. Det er meget bad. Mega fedt. Unik design. Enten kan man lide det, eller også kan man ikke, men jeg synes, det er fedt. Og så har de bredere skærme fra fabrikken også, de her modeller. Det er sådan, at det er sådan en rallybil. Og så fordi, at det er noget med i regler i rally, der skal man have lavet 250, hvis jeg husker rigtigt, 250 serieproducerede biler for at køre i rally. Så det er der. Så for at de må køre i rally, så lavede de en rallyversion af deres bil. Men for at de må køre i rally, så skulle de også producere det som en bil. Ja, så det er de gjort. Kommer der sgu endnu en Porsche. Ja. Og en Corolla, der kører. Og den bil, Michelle siger, der er grim kører. Ja. Jeg synes, den er fed. Synes virkelig, jeg gad virkelig gerne have sådan en der. Det kan altså et eller andet. Og så går der bare sådan en Porsche. Og vi aner bare intet om de Porsche der, andet end at de er hurtige alle sammen. Ja. Jeg vil gerne have en. Ja, Michelle vil have en. Ja. Så hvis der er nogen, der har en Porsche, og I gerne vil score Michelle. Den er allerede inde. Den er helt hjemme. Nå, vloggen. Michelle står bare og sjavler. Ja. Ja. Og Porsche. Men ja, jeg tror måske vi kører. Ja. Ja. Nu har vi været her. Vi har set det hele. Og vi har filmet og vlogget og været her i måske 2 timer eller sådan noget. Så det var sgu meget hyggeligt. Sej nok træf. Vi venter med at afslutte vloggen. Det kan være, der sker en eller anden sejt. Vi skal i hvert fald ud til O og hente en spoil til Michelles bil. Det bliver godt. Ja, det bliver ikke helt let sejt. Så jeg tænker bare, at vi opdaterer. Så lige begyndt, så er vi bare kommet hjem fra Sjælland. Det gjorde faktisk en anden dag. Men ja, vi har glemt at lave en afslutning. Bilen den skabte sig helt vildt på vej hjem med nogle bremser eller et eller andet. Jeg ved sgu ikke lige, hvad fanden der gik galt med den. Så vi blev faktisk sygt bange, så vi kørte direkte hjem. Og så var der ingenting. Så jeg svarer, kan bare ikke lide at være på Sjælland. Men vi har da en opdatering. Vi har fandme hentet S13'eren hjem, så det er super lækkert. Super rart, at den endelig er tilbage igen. Den har jeg altså savnet. Ja, Michelles bil, den har sgu fået sorte ruder. Ja. Så den er sgu også blevet lidt gejl. Nu skal vi bare lige ned i garagen. Og så vi laver en ny vlog for sig selv. Ja, vi skal i hvert fald ned i garagen og lige lave noget bil i dag. Men nok om alt det. Smid lige et like og subscribe til kanalen. Det hjælper en hel del. Hvis stranden endelig kom tilbage, så det er jo super fedt. Skriv lige i kommentaren, hvad du synes, der var den fedeste bil til det træf, I var til her. Skriv lige, hvad du synes, der var den fedeste. Jeg synes, det var S14'eren. Det er min drømmebil. Eller den røde Skyline, der var også rimelig clean. Så skriv lige, hvad du synes. Og så tusind tak til ham, der inviterede os.
super fedt at blive inviteret til sådan nogle lidt mere prestige træf, hvis man kan sige det. Ja. Så nok om alt det. Like, subscribe, køb noget merch i beskrivelsen, og så ses vi bare næste. Film me. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my sorrows. Drowning my sorrows, be better tomorrow. Cause these broken dreams is as hard as it gets. My nigga died at only 25, I'm thanking God for